Hej og rigtig hjertelig velkommen til det her års udstilling på Naturama, Karen Blixen udstillingen. Og mit navn er Mads, jeg er formidler her på stedet, og du har lige nu scannet en QR-kode, og hvis du går videre her i Karen Blixen udstillingen, så kan du scanne endnu flere koder og få mere viden omkring dyrene og omkring Karen Blixen og kaffefarmen. Og grunden til, at vi startede her ved bysten, det er fordi bysten her, den symboliserer ligesom starten på Karen Blixens år i Afrika. Den er modelleret ud fra billeder, inden hun tager afsted til Afrika. Og man kan sige, at optakten til Karen Blixens rejse til Afrika, det er selvfølgelig hendes barndom. Og hvis der er en, der har særlig stor betydning for Karen Blixen og hendes barndom og naturopfattelse, så er det hendes far. Hendes far, han har, inden Karen Blixen blev født, der har han levet som pelsjæger i Nordamerika, og han har været inde i den her tætte livscyklus og tætte sammenhæng med naturen i hans år i Nordamerika. Og han tager Karen Blixen med rundt omkring Rungsted Lund og fortæller hende om dyrelivet, om fuglelivet osv., og det præger hende i en ekstrem grad. Og den her fascination af naturen, den tager hun simpelthen med videre på sit ophold i Afrika. Så det er en af grundene til, at vi startede med bysten her, for at illustrere starten på årene i Afrika, som I kan se op igennem udstillingen. Velkommen til.